Er du nogle gange i tvivl, om det er sandt? Sådan spotter du fake news. Tjek kilden. Undersøg siden, dens link og nyhedens forfatter. Virker det hele troværdigt? Læs videre. Hold overskriften, når du læser hele artiklen. Understøtter den historien? Er det en joke? Er artiklen seriøs, eller er den ment for sjov? Tjek, om kilden laver satire. Tjek dato. Er nyheden aktuel? Hvis ikke, kan det gøre den irrelevant eller ligefrem vildledende. Fordomsfuld. Overvej, om dine egne overbevisninger påvirker din dømmekraft. Spørg eksperten. Besøg biblioteksvagten.dk online, hvor der er folk klar til at hjælpe dig, eller kom ind på biblioteket. Sådan spotter du fake news. Brug Danmarks biblioteker. For din egen og demokratiets skyld.